tænker jeg nok, nu kommer der endnu et musikalsk indslag, og ganske rigtigt. Kære Monika, Peter, vi vil gerne have lov at sige tillykke i dag til jer begge ved at give et lille nummer lige om lidt. Inden vi gør det, så er det godt at have lov at knytte en lille kommentar til det nummer, vi nu skal spille. Som vi har set tidligere i aften, så er det jo sådan, at Monika introducerer jo, I ved måske godt, vi kommer fra Monikas familie. Det bliver familien med Monika jo, og derigennem hos Peter. Men i hvert fald, vi kommer ud af en meget musikalsk familie. Det har vi jo set før, vi har også hørt Monika og Camilla synge sammen, og Ove og Tina i været ude at spille. Og bedstefar, det stammer jo nok meget af det fra bedstefar også, som også spiller meget. Og selv Peter, som du også fortalte, Tina, du har en meget fin, dyb bas. Det vil høre flere tilfælde, og vi får det at se i aften, det ved jeg jo ikke. Det må jeg så op til. Men i hvert fald, vi har nyt meget af de gange, vi har hørt jer synge og spille. Det kan I jo bare. Men samtidig så har vi også nogle gange følt, at vi har stået lidt i skyggen. Fordi at vi mener bestemt, at en del af det her talent er jo også selvfølgelig smittet lidt af på os. Ja, nu bliver det rimelig lidt at høre, men det er bestemt helt seriøst. Men for at vende tilbage, at det som sagt, vi kommer ud af en musikalsk familie, og vi har godt udnyttet det lidt, så derfor har vi gået på det seneste og gået øvet os lidt i hjørnerne, og har så for nylig dannet et lille band. Den genre, vi ofte, eller den genre, vi spiller i, er man kan sige en fusion med flere musikstilarter. Ja, man kan måske nærmest sige, det er sådan en poppet udgave af klassisk folk. Men det trænede op, måske bemærket det ud for de instrumenter, vi har valgt at tage med i dag. ABBA har også været en stor inspirationskilde, ikke mindst musikalsk, men også den måde, vi har valgt at vi skulle finde et navn til vores band her, og ABBA, de ved, men ABBA består sådan set af forbogstaverne for hver af gruppemedlemmerne i bandet ABBA. Og på samme måde har vi så valgt at sammenstykke vores navn, og det er så blevet til Klapman. Det skal ikke. Og så for at det skulle lyde lidt bedre, så blev det så til The Klapmans. Men, ja, det var ikke sådan noget det. Inden vi går i gang, så vil jeg sige, at det er jo så første gang i aften, at vi optræder for et større publikum. Og der er jeg jo så glad for at se, at der er en masse yngre mennesker blandt publikum, så kom vi også ud til jer. Det var altid lidt spændende. Men det er vi glade for. Og inden vi går i gang, så ved jeg så Martin lige sige lidt nærmere. Ja, jeg vil præsentere The Partners medlemmer. Vi har Lilian og Annette som vokaler og på trampoliner. Så har vi Anne på trommer. Vi har Borg på maracas og på skære. Det er ligesom utraditionelt, men han har sådan noget skære i sit liv, og det virker skide godt for os. Så har vi Per. Han har akustisk guitar, og jeg selv har en trækharmonika, som jeg har dyrket et stykke tid. Ja, der kunne jeg få sjovt at have det. Men altså, jeg spiller lidt Beatles, lidt Elvis, lidt YouTube, lidt Gypsy Kings, ja. Sådan noget Kashmir og sådan noget arbejde. Så ordet er frit, fordi vi spiller, altså hvis I holder inden for den genre, så er der faktisk fri bar, om så til at så hvad det er, vi lige spiller det mere. Hvad siger du? Ej, det er jo. Det må jeg se. Det må jeg se. Lige højere. Vi kan også ABBA, var der nogen, der begynder at
En fødselsdag. Så skal det være den svinger, så kan vi tage det. Det kunne også være. Okay. Ja, så synger vi sådan lidt... Yes, okay. Yes. Monika fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Monika har fødselsdag, Og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trommevinder. Hør nu her, hvordan vi trommevinder. Peter har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Peter har fødselsdag, Og det har han jo i dag. Hør nu her, hvordan vi spiller ved. Peter og Monika har fødselsdag,